Skat, vi skal filme. Skat! Okay, det er så pinligt, hvis de der fodboldtinglinger, de ser dig. Ej. Jeg greb med venstre hånd, det var meningen. Okay. Fuck, han er dårlig. Åh, oh, satan. Nu skal jeg vise dig, hvordan det er rigtigt. Ja, nej. Det er ret en beskidt. Jeg bliver smidt i min tøj her. Oh. Det står du på. Ja, jeg kigger ikke på noget. Okay, lort. Suck! Du skal ikke sparke med kamera, du syg ansigt. Ah, du går engang. Ej, fuck! Nu kan I se, hvordan det kommer til at gå, når vi skal score mål på hinanden. Okay, det gider altså ikke. Jeg får beskidt hår. Beskidt hår. Er du klar, skat? Ja. Er klar? Jeg ved ikke, hvad der kommer. Du kan ikke se det. Du ved ikke, hvad der kommer. Kom, du ved ikke, hvad der kommer. Du ved ikke. Ah! Du går, skat. Høj, hvor er det, skat. Oh, shit. Hvad fanden? Det er fandme sur. Jeg kigger ikke vel. Ej! Åh nej, nu skal jeg stå på mål. Okay. Ej. Ej. Skat, rolig. Jeg kan ikke, jeg bliver bange. Nu har du allerede vundet, kan vi ikke bare gå videre? Nej. Jeg kan ikke det her. Skat, rolig. Kom nu, tag dig sammen. Selv ikke engang den redde. Så, rolig. Jeg gør det let for dig. Den kunne du have reddet med hænderne. Jeg kan jo ikke det her. Kan du ikke lige gå roligt på mig? Hvor en hår er en? Rolig. Den var engang hår. Jeg kan ikke. Jeg er bange. Who's your daddy? Hvad, skat? Er det egentlig dig, der skal skyde første gang, fordi du er mere kvinde end mig? Wow. Det er jo damerne først. Oh! Oh! You can't touch this! Okay. Det havde jeg ikke forventet. Kan vi lige tage? Værsgo. Du var jo ikke engang tæt på. Jeg var sådan et stykke fra. Hjælp med dig. Det nu her. I'm waiting. Jeg vil stadig græde. Hallo, hvis den rammer på siderne. Det tæller ikke. Der er forskel på en overlægger og en sidelægger. Hold nu kæft. Der er forskel på en overlægger og en sidelægger. Jeg kan godt høre dig. Hvad sagde jeg? Det ved jeg ikke, men det finder ud af, når jeg reagerer. Så du kan bare rende mig. Jeg var tættere på den her. Ja. Lige så langt væk. Du er stadig lige så langt væk. Det ser ud til, at jeg finder det her. Wow. Er du helt okay? Jeg er bare glad, fordi jeg endelig vinder i noget. Er du sikker? Det var godt nok tæt på. Det var godt nok tæt på, ja. Det var godt nok. Ej, skat. Men du kan også bare gøre ligesom mig, så er der jo ingen problemer. Så! Du kan jo ikke det her, du kan jo ikke røre min rytme! Oho! Er du træt? Hva? Er du træt? Og det er jeg! Så! Kom nu! Jeg har ingen energi! Vent lige! Rolig! Jeg skal lige... Hallo! Det var en fair play! Der er spiller nede, hallo! What the fuck? Bare lad os spille spil! Jorden er delt, man er helt tør her! Og der var et hul. Det begynder sgu da snart at regne. Kæft, min bukse, de er lige fra. Jeg er godt nok træt. Ja, grav nu det hul. Det sagde man, at noget tør og sand, det her. Det er noget sovs. Jeg ligner sat med en hund. Skat, må det gik bag dig. Ej, det er sgu da den med, ikke rar? Der kunne da sgu da være en guldskat hernede. Det kan godt være, du er en skat, men det her, det er en guldskat. Ja, skat, lad nu være. Står der hul, kan stor nok kæbold. Hvad fanden var det? Hvad laver du, skat? Jeg var lige ved at strække ud. Der er virkelig mange potentielle stodder, der kan glo på mig. Åh, satan. Det er knæet. Skat, hvad laver du? Prøv lige at se der. Det var finten, ikke? Så lander du den bare på vejen. Så kommer den jo lige hen til åbningen, hvor man kan komme igennem. Det var tricket, jeg gik efter. Ja, uha. Jeg kom der igennem. Jeg er altså virkelig bange, at hvis jeg skyder den her, så flyver den lige op i fjæsen på mig igen. Ah. Fuck it. Vi gør det på visningerne. Ja, bang! Nej. Hvordan er du kommet op i den bakke med det træ der nu? Det gør vi bare sådan her. Nej!
nej! Oh my god! Hvad fuck vil du have, jeg skal gøre? Fuck, det her, det kommer til at gøre nas. Skat! Fucking for real! Det kan jo ikke passe, det her. Den kan jo ikke ryge igennem de der to grene der, smart af. Nej! Elde! Yes! Åh! Oh. Jeg kan godt. Det er bare de træer der, de er fucking irriterende. Woohoo! Du er lort, bogstaveligt talt. Og så falder du i et hul. Nå. Det er kun dumme folk, der falder i det hul der. Ja. Kunne du fandme, at vi falder hos det? Du kan enten vælge at gå uden omkring, og så ind igen. Nu ingen sex jokes med, jeg kan gå hele vejen udenom eller ind igen. Er du klar? Ja, er du klar? Look me. Nu, og så kom i hullet til ja, det er, ja, det siger du jo. For fanden i helvede skud og fanden og pisse lort. Se, og det var hvad? 30 skud? Det gider jeg ikke snakke om. Og hvad var det, der skete lige her, skat? Det snakker vi ikke om. Jeg ved ikke, hvorfor du havde det svært, men... Giv mig en økse og en motorsav, så bliver det snart nemt for mig også. Det sav jeg kom i på fjerde. For fanden i helvede! Jeg vil have et kys, fordi jeg har vundet. Jeg vandt 9 skud over dig. Ja. Tillykke. Nå alle sammen, jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må selvfølgelig også gerne dele med en ven og kommentere, hvad I synes, både positivt eller negativt. Og selvfølgelig subscribe på fremtidige videoer. Er det hyggeligt? Det her skat, hva? Jo. Men det er ikke hyggeligt. Hvad laver du? Men det er hyggeligt. Stop med det der! Hva? Skat? Hallo? Du må ikke slå mig! Nå, det gør jeg. Vi har ikke fået købt gardiner endnu, men vi drenge, vi er virkelig, virkelig kloge til, når det kommer til at improvisere. Så vi har taget det her tæppe her, sat det op over vinduet. Vi har så lavet et hul, så vi kan se igennem til fodboldbanen, fordi vi er ikke kloge nok til at kunne kigge andre steder, hvor hullet er endnu større.